Yes, god fredag eftermiddag aften. Jeg har lige en pause der. Opladet, fordi jeg løb tør på strøm. Så det er svært, det ligger dem. Det er svært at koncentrere, fordi min lejlighed er så 32-33 grader varm nu og sådan. Ikke fordi jeg har det dårligt, men jeg er ved at falde i søvn på grund af varmen. Jeg har 32-32 grader varmt. Så det er så mega irriterende. Så kunne jeg også bare gå ud, og det vil jeg gøre. Kommer altså ikke til at sidde, når jeg har nogle penge. Kommer ikke til at sidde sådan brændevarm bare lidt næste år, når jeg har penge. Så. Så næste år, altså hjælper ikke noget. Altså bliver så ikke køligere, fordi man åbner døren. Det er kun noget psykologisk, at man tror. At det bliver køligt. Det bliver altså ikke køligere, fordi man åbner altan døren, når der er 32 grader varme her. Så det er sådan noget psykologisk, der gør, at nu ved man, at døren er åben. Så nej, jeg kommer ikke til at sidde i en brændende varm lejlighed næste år. Og næste mange år, når jeg har nogle flere penge. Det er for nødt til at gøre det her nu. Jeg er nødt til at komme igennem en lang, sur periode. Men jeg må ikke bruge penge på de kasker, fordi ellers kommer jeg altså aldrig ud af det gæld her. Hvis jeg går ned og hæver 2.000 nu, eller 3.000 på mit kreditkort, og vi har en rigtig sjov lang weekend med at spise og café og sådan. Kan vi sagtens gøre, det skal bare ikke være penge for min, må ikke være kreditpenge. Så er nødt til at gøre det på den måde. Så næste måned har jeg 100 kroner mere, vi kan bruge. Og så hver måned har jeg et lille beløb, og så efter 10 måneder, så bliver det lille beløb bliver et større beløb, nu så gør på den måde. Så altså, til næste sommer, jamen, så vil jeg sådan en måned som det her, hvor jeg har maks regninger, der vil jeg så have måske 3.000 til rådighed, eller lidt under 3.000. Og så måneder, jeg har lidt flere penge, tror jeg, der vil jeg så lidt over 4.000. Så jeg har stadig, jeg skal ned på 0. Altså jeg kan ikke betale 60.000 kroner ned på 0 på få måneder. Så skal jeg betale 10.000 om måneden og sådan noget. Jeg kan ikke betale 10.000 om måneden og 5.000 om måneden ind på hver, så jeg betaler allerede. Jeg betaler 1.500 kroner ind på hver kredit, jo. Så. Men det beløb, det falder hele tiden, det ruller. Så det afdrag, jeg betaler ikke for meget, så det gør ikke noget, afdrag falder. Selv når det der afdrag er faldet til de to afdrag, når de er faldet til under 2.000 samlet, så er det stadig alt for mange penge. Så altså, når det kommer først ned under 2.000 til næste sommer, eller sådan, tager altså virkelig 100 år, tager altså rigtig lang tid. Og der er jo stor risiko for, at man simpelthen i de næste 10 måneder, man opgiver, man går ned og hæver 4.000 og sådan, hvor ikke gør det, fordi så skal jeg starte forfra med at afdrage hver gang. Så jeg får, vi går ned og hæver 5.000, jamen det kan så betyde, at jeg får et helt år mere, sådan her, med lejligheden, uden at få nok år. Så jeg bliver lavet tør for tid, fordi jeg er snart 60. Jeg kunne godt have taget ind til København. Jeg skulle også have gjort det, men jeg har ikke noget ordentligt kamera, så jeg har kun det dårlige kamera her. Så skal jeg fat i et andet kamera, der koster 3.000, som jeg ikke har penge til. Det er en mega dårlig kamera, det her. Det er et Osmo nummer 1. Der er et Osmo nummer 4. Den her, det er version 4, som er kommet. Kom et måned, så der er op en version 4. Så jeg har heller ikke nogen ordentligt. Det er også gammelt, det der. Så det er så nok bedre. Det er det, jeg kommer til at gå på gaden. Det her er endnu bedre, men der er fejl på videohovedet. Der er ikke kommet en version 3 af det her nu, så det vil jeg faktisk gerne have. Den står der.
version 2. Så den godt op til video, men den sådan ryster. Den ryster sådan mærkeligt på videohovedet. Og det der, jeg kommer ikke til at gå med på gaden i København med det der videokamera og sådan noget. Og det der 12 år gamle kamera, det kommer jeg altså ikke til at gå rundt i København op til med det så. Så gik jeg på en masse år, hvor jeg er alkoholfri, så jeg har ikke masse alkoholproblemer, som andre voksne mænd har, unge mænd og sådan, som drikker helt vildt og sådan. Det har jeg været igennem et periode. Der er mange voksne mænd, de er nærmest alkoholikere og sådan noget. Det er sådan nogle luksusalkoholikere. De drikker for 10.000 kroner rødvin og øl og sådan noget hver måned. Uden at være specielt fuld og sådan noget, men det har de så gjort 20-30 år eller så. Det er sådan, man bliver alkoholiker. Det, man drikker rigtig meget i løbet af et måned, for eksempel. Drikker helt vildt meget, uden at sådan rigtig være fuld. Drukket hver dag i mange årtier. Det, så bliver man altså ikke fuld, fordi man drikker en flaske rødvin om aftenen. Det var roligt, de blev altså ikke fulde af en flaske vin, det gjorde de så 30 år siden. Så jeg kan ikke drikke sådan på den måde, fordi jeg blev helt vildt fuld, hvis jeg drak en flaske hvidvin nu eller sådan. Så jeg kan ikke drikke med sådan nogle mennesker der, fordi de er alkoholikere. På den måde, de drikker 2-3 flasker vin her nærmest. Så der er mennesker der, det er altså fuld af en halv flaske vin. Så jeg kan ikke drikke med sådan nogle mennesker der, fordi de drikker helt på en sygelig måde der. Så jeg kommer ikke til at sidde og drikke med sådan en eller anden rigmand, der er vant til at drikke 2 flasker vin hver dag. Så jeg gider ikke at drikke med sådan nogle. Jeg gider ikke drikke med sådan nogle. Og så mange af dem er ikke særlig rart. De er ondskabsfulde og snakker grimt og sådan noget, når de er fulde, truende og snakker grimt og sådan noget. Man skal holde sig langt væk fra sådan nogle mænd. Der er alkoholikere og alt sådan meget. Man skal holde sig langt væk fra sådan nogle. Så det passer heller ikke med det her ved. Skud og være aktiv, skulle ud og rejse og cykle og gummibåde og soppaddleboard og sådan. Sejle og flyve og sådan noget. Alkohol passer ikke med sådan noget. Jeg vil også gerne dykke og sådan nogle ting. Og køre kort og køre bil og sådan noget. Alkohol passer ikke i sådan noget. Med at køre bil og flyve og være ude på vandet og sådan noget. Og dykke og være under vand og sådan noget, så det er jo livsfarligt at være påvirket af alkohol. Så må bare vente. Må bare se, om det kan lade sig gøre. Så jeg vil lige lægge mig i 10 minutter og slappe af, fordi jeg er ikke færdig med at lave det. Så vil jeg lægge mig et kvarter 20 minutter. Jeg vil have at oplade det kamera her, så jeg kan læse færdigt. Jeg skal lige se med side, fordi computeren kan crashe. Kom til side 19. Må lige skrive 19 her. Fordi computeren kan meget nemt crash, mens jeg ligger her. Nej, man skal holde sig langt væk fra sådan nogle mænd der mellem 50 og 70 år, der er alkoholmisbrug og alkoholikere og sådan noget. Mange af dem, de er altså ikke særlig rare typer, de truende og voldelige og snakker grimt og sådan noget, og aggressivt, fordi når de har det dårligt og sådan noget, de har drukket for meget og sådan noget. Så ligger de og sover hele tiden.
så ligger de og sover. Hvis de ikke lige er på arbejde, så ligger de og drikker og sover hele tiden. Så er så ligeglade med, at de har mange penge, millioner kroner, mange penge og sådan. De er jo stadig alkoholikere, det er jo så bare alkoholikere, der er millionærer. Og så er mange af dem, der har de der store, kæmpe friværdier af deres hus og sådan noget, de har så brugt pengene til at blive alkoholikere. Så jeg drikker flere hundrede tusind kroner op, ja. Så rødvin og spiritus og sådan noget. Så er også mange af de ældre, der kommer på plejehjem nu, de er jo så nærmest også alkoholikere og sådan noget. Sådan gamle, fulde mennesker der. De er også voldelige og slår plejepersonale og sådan noget, og snakker grimt og sådan noget til plejepersonale. Så der er også mange ubehagelige typer på plejehjem nu. Altså nogle ældre mænd og sådan noget, der er vant til at drikke hele livet og sådan noget. Så bliver de gamle og opfører sig rigtig ulækkert over på andre mennesker, snakker og sådan noget. Så ligger de der og bummelum i deres ble i seng, mens de drikker og sådan noget. Og ubehagelige og voldelige og sådan noget. Så der er også nogle typer på plejehjem nu, rigtig mange af dem nu. De bliver også gamle så. Så nu vil jeg lige lægge mig 20 minutter.